Okay. Der er ikke nogen pæn måde at gøre det her på. Burger. Man kan lave det på sindssygt mange måder. Jeg vil vise jer min måde at lave det på. For mig, der handler en burger om simplicitet. Det handler om gode råvarer. Så handler det om kontrast i smage og nuancer. Så vi skal have noget surt, vi skal have noget sødt, vi skal have noget umami, vi skal have noget knasende, vi skal have noget blødt, vi skal have... En burger skal få dig til sådan at danse i munden. Altså, det er det, vi gerne vil have. Jeg har min burger patty her. Min burger patty, den er fra Revhede, fra Åbybro. Ham er Rune her, han laver nogle sindssyge ting. Kød fra en gammel malkeko, som er tørmodnet i 30 dage, sådan noget den stil. Og så er det faktisk bare alle scraps derfra, så noget fra højreben, noget fra borgen, klump, alle de der ting, kommet hernede i. Fedtprocenten, ja det ved jeg ikke, sådan noget over 20, vil jeg sige, mellem 20 og 30. Sindssygt lækkert. Virkelig, virkelig kæmpe smagfuld kød. Man kan også få deres ribeyes fra den her gamle malkeko. Det er helt fantastisk. Bestil derfra. Det er ikke en reklame det her, jeg vil ønske det var. Rune, ring til mig. Det smager lækkert. I min burger, der kører det simpelt. Jeg har min bolle. Jeg har lidt hjertesalat. Den amerikanske, slatne gule sennep. Så er det spørgsmål, er det Heinz eller Bovet? Jeg kører Heinz. Majoen, der har jeg godt nok. Der er det Hellmann's. Hellmann's eller Stokes. Bedste mayo, du kan få. Så har jeg her sådan en skalotteløg og rødløgs marmelade. Jeg har lavet kompot, kan man også kalde det. Så det er rødløg, skalotteløg med honning, eddike. Og så lader det stå og koge ind og simre. Og så bliver det sådan helt sur og sødt. Mega lækkert. Til den kontrast skal vi have noget blåost. Jeg har en gorgonzola her, som så kommer på. Gorgonzola og den her løgmarmelade, det kommer til at danse i munden på dig. Det bliver fantastisk. Min pande, den er skrigende varm, så min bøf, den kommer på. Og den får bare salt og peber, intet andet. Hvad der er så fantastisk med sådan noget god kvalitets kød med høj fedtprocent, det er, at du får en sindssyg Maillard-reaktion på kødet. Og Maillard-reaktion, det er altså det her bruning, som foregår på kødet. Det er ikke karamellisering. Karamellisering er i frugt og grønt. Maillard-reaktion, det er altså, når der er proteiner til stede. Protein og sukker omdannes til en Maillard-reaktion over 120-125 grader. Min bøf har fået 2 minutter på hver side. Blåosten er kommet på. Og ligesom med alt andet godt, så lader det lige hvile i 2 minutter. Imens så kan jeg lige samle min burger. Kommer lidt ketter her på toppen. Eller den her amerikanske fake sennep. Kommer lidt den her løgmarmelade. Og det, der ligesom tager den her burger fra en standard burger til lige batshit crazy endnu bedre, det er lidt friteret kartoffel, alumet. Holy mother. Okay, jeg kan ikke vente mere. Nu jeg har lige taget lidt billeder, og sådan er den. Den er flot. Nu skal jeg smage den. Der er ikke nogen pæn måde at gøre det her på. Det er for sindssygt jo. Men gorgonzola og den her kompot, løgkompot, den der dans mellem de to ting,
Ja, det er rigtig godt. Det der gaspakket lort, du kan købe noget i Rema og Netto. Sorry, men lad være med at lave burger af det. Majs mad. 2021. Året med Masterchef. Lad os se, hvad der ellers sker. Kultur på en tallerken. Gammel ko på en tallerken. Burger på en tallerken. Bare dejlig mad på en tallerken. Oh my god.